Okay, vi har lavet en case om ansættelsesforholdets ophør ved misligholdelse. Og vores hændelsesforløb den starter onsdag den 13. februar 2015, hvor der er, at salgschefen Carsten står og diskuterer med lagerchef Lars om virksomhedens fremtidige drift. Diskussionen udvikler sig meget hæftigt, da de to ikke er enige på nogen måde. I sin frustration giver Lars fat i en bogle med vand og fisk, der står på kontoret. Fisken og vandet tømmer Lars voldsomt ud over gulvet og truer derefter med at kaste bowlen efter efter Carsten. Lars ender dog med at kaste bowlen i gulvet og stormer ud af lokalet i vrede. I perioden fra lørdag 19. til den 16. februar var direktør Hannibal taget på skiferie og vidste derfor intet om episoden, der var sket imens. Da han vender tilbage mandag den 18. tror Hannibal alt er gået som det skal, indtil han snakker med Carsten til frokost. Her fortæller Carsten om episoden og siger, at han ikke længere vil arbejde sammen med Lars. Hannibal konfronterer Lars og udspørger ham om episoden. Lars benægter dog at have troet Carsten og mere blot, at de to har diskuteret deres synspunkter. Hannibal gør det klart for Lars, at han ikke vil acceptere truende adfærd på arbejdspladsen. Dagen efter, det vil sige tirsdag den 19. februar, der møder Hannibal sin sekretær, som var på arbejde, da episoden skete. Han spørger hende, om hun kender til episoden, hvilket hun ikke er bekræftende til. Hun siger, at hun hørte en højlig diskussion, og noget, der blev kastet på gulvet. Hannibal bliver rasende over at være blevet løjet over for Lars og går ned på hans kontor og fyrer ham med øjeblikkelig virkning. På den begrundelse, at han havde en voldelig adfærd, som er en misligholdelse. Og så har vi lige noget teorigrundlag her for at forklare det. Og for at kunne fyre en funktionær med øjeblikkelig virkning, der kræver det, at funktionæren har gjort sig skyldig i en eller flere af følgende forhold. Han skal enten have en uberettiget undladelse af at tiltræde tjenesten, f.eks. at den udebliver på tidspunktet for ansættelsen, eller meddeler, at den ikke er tiltrædet en aftalte stilling. Eller også skal han have en uberettiget bortgang fra en tiltrådt stilling, f.eks. at den bliver væk uden at melde sig syg, eller sender en opsigelse med på kort varsel og ikke møder for opsigelsesdagen. Eller at han har en grov misligholdelse i øvrigt, f.eks. arbejdspladsteori, vold osv. Og retten til at hæve aftalen betyder, at ansættelsesforhold kan bringes til ophør uden varsel. Da opsigelsesvarsel bortfalder, skal der foreligge grov misligholdelse, det vil sige en særdeles alvorlig tilsidesættelse af funktionærens tjenestepligter. Arbejdsgiveren skal i sådan tilfælde reagere og påberåbe sig misligholdelsen straks, i det han ellers taber retten til at hæve aftalen, jævnfør paragraf 4. Hvis arbejdsgiveren han er i tvivl om misligholdelsens grovhed, så kan han nøjes med at opsige eller funktionæren med sædvanlig varsel og eventuelt fritstille ham i opsigelsesperioden. Arbejdsgiveren kan også give arbejdstageren en advarsel, så han kan fyre ham med øjeblikkelig varsel, hvis det gentager sig. Grunden til, at det er en god idé at give ham en advarsel, er, hvis arbejdsgiver fyrer arbejdstager uden der er en grov misligholdelse, så bliver det arbejdsgiveren, der pludselig har udført en grov misligholdelse. Derfor kan arbejdstageren i en sådan situation kræve en betydelig erstatning af arbejdsgiveren, samt kræve erstatning efter reglen i paragraf 2b. I vores afgørelse af vores sag, der har vi i denne sag skal vi vurdere, hvorvidt Lars har optrådt groft misligholdende ved sin adfærd, eller om han kan slippe med en advarsel. Vi mener, at Lars har en adfærd, der har været voldelig, da han har troet med at kaste noget efter Carsten, og dermed udvist en voldelig adfærd, selvom der ikke skete noget. Dermed der er fyring berettiget. Derefter skal det så vurderes, om Hannibal reagerer og påberåber sig misligholdelse straks. Det mener vi ikke, at Hannibal har gjort, og han taber derfor retten til at hæve aftalen. Da Hannibal nu har udført en grov misligholdelse mod Lars, det vil sige en uberettiget fyring, så kan Lars pludselig kræve en betydelig erstatning af arbejdsgiveren, samt kræve erstatning efter reglen i paragraf 2b.